Fucking skid. Fucking bitch, hvad fuck tror du, du er, mand? Fucking tæk, når du er skid! Fucking du er fucking klam! Du er fucking klam! Du er fucking klam! Så bare lad mig sidde og snakke selv og rundt med sig. Fucking klam! Og fortsætter, og fortsætter, og fortsætter, og fortsætter, og fortsætter, og fortsætter, og fortsætter. Og så springer jeg sgu i luften. Selv ham nye sikkert op. Åh, det er fucking klam! Du vinder det! Du stopper ham, kæld! Du vinder det! Fucking idiot, mand! Stop! Jeg fucking råb! Stop! Så det er også fint, fucking skank. Men prøv at høre. Og så har jeg været elitesvømmer. Hvis man er elitesvømmer, er man rigtig god. Dab! Dab! Hvad har jeg sagt? Jeg råbte og skreg. Fucking lortepulle svømme, Lise. Fuck det så. Jeg vælger jo. Så vælg ham. Jeg er fucking ligeglad, altså. Ja, du har fucking klam ånden, så lad være med at gøre det der. Ja, og du har du så fucking meget ondt i røven. Og da mig vælter sig ind på værelset. Et eller andet sted kan jeg mærke, at det har ramt rigtig hårdt, og det klør op i tyktarmen på dig. Altså, så lad være at sige til mig, at jeg skal spise dine rester. Fucking get over yourself as a plastic ass bitch. Get a nose job, man. Hvad fanden sker der? Don't get him up, fucking twist it.